Jeg hedder Paprika Noel, og jeg er seksolog og parterapeut, og jeg er healer. Og jeg har sessioner for par. Hvordan tror du, at du virker på kvinder? Jamen, hvordan virker jeg på kvinder? Jeg tror, at nogle kvinder bliver meget provokeret af mig. Og nogle andre kvinder synes sikkert, at jeg er super inspirerende. Og det er jo rigtig godt, fordi når man får provokeret nogen, så er det jo fordi, at man vækker noget i dem. Og det er jo altid dejligt. Altid dejligt at vække noget i nogen, ikke? Jeg blev i øjeblikket filmet til programmet Seksologerne, der skal køre på TV2 Late Night. Og der er jeg med i et par enkelte af de afsnit. Hovedsageligt som seksolog. Selvfølgelig. Så der er en del af mit arbejde, som jeg brænder rigtig meget for, og som faktisk fylder rigtig meget i mit liv, som ikke bliver vist der. Men det er meget spændende og givende at være med i det program selvfølgelig, og jeg lærer jo rigtig meget af det. Så det fylder rigtig meget, og de følger mig sådan alt, hvad jeg laver privat og arbejdsmæssigt her for tiden. Så de har været med ude, når jeg har holdt, de er blandt andet med ude forleden dag, da jeg holdt en pigeaften, en kvindeaften, for nogle skønne, dejlige, indbydende kvinder omkring seksualitet og kost og erotisk mad og sådan noget. Er der udfordringer, så tager jeg det med også. Det er kun godt. Så forhåbentlig så kan jeg få provokeret nogen lidt, få stukket lidt til nogen og få inspireret nogen, så nej, nervøs det er jeg ikke. Nej. Det er jeg ikke. Skal jeg være lidt nervøs? Skal jeg være nervøs? Nej. Man kan godt være lidt spændt måske. Man kan godt være lidt spændt, ja. Men jeg er ikke nervøs. Nej, okay. Er du så spændt? Så det her, det er første gang, du står over det. Altså, I vil gerne have mig til at sige, at jeg er spændt eller nervøs. Jeg er altså ikke nervøs. Nej, så nytter det ikke noget. Jeg tror, at jeg kan godt ofte vælge noget, jeg ved provokerer folk. Fordi når man provokerer folk, så rammer man noget i dem. Når man provokerer folk, så rammer man noget i dem. Og det tror jeg kan være rigtig sundt for folk at blive stukket og prikket lidt til. For så rykker vi os jo ikke, så bliver vi jo på samme sted hele tiden, ikke? Så jo mere vi har noget, hvor vi kan mærke, ej, det bliver vi irriteret over, eller ej, gør hun anstrengende, eller ej, det kan hun ikke mene, det siger hun ikke, og sådan noget. Jamen, så lader man sig ikke inspirere, så tager man ikke noget med hjem. Så endelig for mig. Det bliver meget seksologagtigt for mig, og det kan godt nogle gange nå det ikke altid kommer ud med det dybe spirituelle budskab, som jeg reelt brænder for. Men jeg er meget glad for det, jeg har set faktisk, fordi jeg synes, det inspirerer kvinderne, og jeg synes, de udtalelser, jeg har hørt fra de kvinder, der var med, synes jeg var helt fantastiske og rigtig givende, og jeg glæder mig til at skulle lave noget mere for dem, fordi de var så søde og modtagelige og indbydende og dejlige. Det jeg måske gerne ville have vidst om maden, det var sådan, hvad går det ind at gøre? Altså, hvad påvirker en kvindes lyst? Jamen, altså, hvad gør, at vi får mere lyst til sex? Ja. Hvis vi spiser den her frugt, vil vi så mere, for eksempel, ikke? Eller, og mænds sædproduktion, hvad gør den stærkere? Og sådan nogle ting havde jeg faktisk troet, du ville komme ind på. Okay. Sådan, så man sådan rent noget konkret på, at hvis vi spiser sådan, så bum bum. Fordi, forstå mig ret, jeg ved godt, at jeg skal ikke spise en rød bøf, fordi så ser sådan her ud. Så har jeg ikke lyst til sex. Altså, så det vidste jeg egentlig lidt godt. Men jeg synes, de der sådan små ting, for eksempel med de der junibær. Er de ikke fine, de junibær? Er det ikke rigtigt? Jo, man kan aldrig mere spise junibær på samme måde. Ud med at forklare, hvad det er, det gør ved os. Så fik jeg den der wow-følelse. Og jeg håber, at jeg næste gang kan give dem, og det kunne jeg også forstå på det, de vil godt have noget mere af den her dybe tantriske seksualitet, der også gemmer sig i os. Og det vil jeg rigtig, rigtig, rigtig gerne give dem. Jeg vil rigtig gerne give dem nøgler til, eller inspiration til, at gå hjem og finde højder i os selv, som er så givende for mennesker. Det vil jeg rigtig, rigtig gerne give dem. Og det synes jeg ikke TV2, eller det synes jeg ikke, det program seksologerne får frem. Og det er det, de fokuserer på. Og det vil jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne give de her.